Hej alle sammen. M400 her, og velkommen til Saiko no Sudoka, hvis det er altså udtalt rigtigt. Et eller andet anime yandere gyserspil, ser det ud til. Jeg kender på det der det tidlige offer, jeg ved, men den her sindssyge kvinde er. Story. Main ending, yandere ending. Hvad end det der betyder, jeg er okay. Så der er masser af slutninger. Normal. Jeg tænker, normal vil være et fint sted at starte. Input controls. WASD, shift for sprint. Use lock crowds. Hvad? Lock som i låst dør, eller hvad? Important note, please remember that you can only carry one key at a time in your hand. Be wary, running creates noise and might attract attention. Oh. Jeg er allerede kidnappet. Senpai. Ja, nej, lad være med. Ja. Ah, det ligner ikke rigtigt, du er glad for, jeg er okay. Senpai, moshikashitara. Kusuri de karasikata. Ja, givet den gjorde. Daijoubu mitai da ne. Honto ni yokatta. Kisu suketari shinai yo. Nej, den kniv der signalerer lidt noget andet. Hvem er Hie? Ja. Fuck. Jeg kunne også... nej. Du kan ikke bare dræbe mig. Jeg ved ikke engang, hvem hjem er. Hvad sker der her? Du har to forskellige personligheder, eller hvad? Så rød undertekster betyder, at hun er ond. Lyserød betyder, at hun er min ven, eller hvad? Jeg ved det ikke. Skal jeg noget? Hvornår får jeg lov til at gøre noget? Når med de undertekster der, der ikke helt passer. Jeg ved det. Bare efterlad mig, så jeg kan slippe ud. Hvis der var maybe. Der er ikke et mellemrum i maybe. Jeg bliver vel bare siddende her i den her stol. Det var ham, vi så i hovedmenuen. Der er ikke rigtig andet, jeg kan, så sure. Kan vi ikke længe? Men bare er det så simpelt? Jeg så hende. You need journal to store a page. Hvad er det her? Jeg ved ikke, hvad det der betyder. The breaker switch is in the storage area. I don't want to do it, sorry. Hvordan lægger jeg tingene sådan der? Find the code to unlock safe and get exit key. Tilbage. Okay, lad os bare gå. Shit. Ja, jeg er låst inde.
Hej. Hej. Wait for Psycho to start of the game. Ja. Ja. Okay, vi ses vel. Nej, please. Ja. Jeg bør måske gemme mig. Gætter på at lede efter en anden nøgle et sted. Hej. Kik. Jeg kunne også lade være, ikke? Jeg kunne også lade være. Men du må use på bogreolene. Og prøv at se. Hun ser aldrig det her komme. Hun ser aldrig det her komme. Hvad vil du gøre nu? Hæ? Hæ? Jeg er på, at hun ikke gør noget. Hun står stadig ved dørene. Psycho! Eller hvad dit navn er? Ja. Okay, du. Bare følg efter mig, ja. Noget siger mig, at jeg ikke skal vende ryggen til hende. Jeg er ikke tryg ved det her. Ja, så jeg er meget bekymret for, at du bare følger efter mig. Hvor finder jeg den kode fra? Løb! Hvad er det her? Rick Shooter. Hun choker mig bagfra igen her om lidt. Ved du hvad, jeg stiller mig ryg. Du prøver bare at choke mig bagfra, jeg står bag en væg nu. Åh, prøv at se skyggen der. Ja. Ja, så hvis jeg... Så hvis jeg holder ryggen til en væg, så kan hun kan ikke skade mig. Se, det er sådan her, vi gør det. Sådan her, vi gør det. Yes. Hvor længe bliver hun hængende på mig? Okay. Igen, hvis jeg bare bliver... Hvem er sådan her? Jeg vender! Se, foolproof strategi lige her. Men sko. Sko. Protect you against glass. Ja. Der var jeg skal jeg. Hun bliver bare hængende på min ryg. Jeg dør lige. Piss. Det vil da ikke gå. Det vil ikke gå. Det er jo låst. Ja, det er en nøgle et sted. Er der en nøgle et sted? Jeg kan ikke se en nøgle. Jeg håber, at nøglen vil glimte eller noget i mørket.
Hvorfor gemmer jeg mig? Jeg bør komme væk. Au! Oh, tripwire! Hvad mener du? Åh, nøgle. D3. Kommer hun efter, at jeg gik i hendes tripwire? Jeg kan bare... Hvor er jeg hen? Jeg er i B1. Jeg har ikke! Hvad kommer hun lige om lidt ind ad døren, eller hvad? Hvad mindre så hun, jeg gik herind og sov ved døren og venter på mig, eller hvad? Jeg ved det ikke. Hvad er jeg bange? Musikken stoppede. Åh, nej. Er det hende, jeg kan høre, der løber? Jeg kan ikke se hende i hvert fald. Jeg fandt det. Fandt det lokalerne. Så lås op. Jeg har ikke. Så jeg gætter på rundt omkring. Der er tydeligvis, jeg gætter på, at det er en 4-cifret kode. Der må være 4 tal, og jeg gætter på, at der er en nøgle til hver rum. Så jeg fandt en nøgle til D3, så et sted i det her rum bør der være en del af koden. Det virker ikke som om, at hun kommer. Og medmindre skal jeg finde breaker room først og tænde noget lys. Jeg kan ikke se noget, der... ville være en del af en kode. Nej. Gå med dig. Gå med. Ej. You are slowed down for 12 seconds. Det er det ikke slowed down, jeg er stuck i 12 sekunder. Sikkert, ja. Og sådan, jeg kan løbe igen. Fuck! Tripwire! Rejs op på fanden! Okay, jeg tror, det var vist breaker room, jeg skulle finde. You feel dizzy. Shit. Ja. Jeg er noget med dem.
Oh. Ej. Føler mig sleepy, hvad mener du? Der er tripwire ved alle dørene. Der er ikke rigtig så meget, jeg kan anden nu. Get drugged. Oh. You got captured. Yeah, yeah. Nej, jeg tror ikke, jeg... Ja. Hæ? Hæ? Hvad vil du gøre, når jeg står heroppe, hva? Hvad vil du gøre, når jeg står heroppe? Kom bare ind, du gør. Shit. Og... Find dem der, når det er. Ej, jeg kan gå derind, fordi hun selvfølgelig hænger på min ryg. Quick time events. Skal du finde et breaker room? Jeg kan jo ikke komme igennem dem der på nogen måde. Kan jeg? Måske skal jeg spille det her spil på easy i stedet for. Hvad er der med de her tavler? Hvor fanden vil jeg finde koden henne? Ah, det er det, jeg skal ovenpå. Power room. Solve the circuit connection. Hvad skal det betyde? Gider du lige? Oh, ouch. Bare giv mig den nøgle. Jeg vil bare have min nøgle tilbage. Jeg vil bare have min nøgle. Jeg tænker bare, at jeg ignorerer hende. Jeg ignorerer hende lidt endnu, det kan jeg godt. Jo, og lige præcis det der. 4 cifre. Ej. Er din stemme lyserød eller rød? Oh, come on, jeg crouched! Den virkede ikke. Åh! Oh. Hej. Nej, please lad være. Please lad være. Fuck, jeg er blevet drugget. Ja, det bliver højst sandsynligt nok. Hvad er det? Du er lige bag mig! Jeg ved det også. Jeg ved det også. Kom, hun er lige der. Gider du lige? Jeg kæmper for mit liv her! Bare dræb mig for fanden! Du har allerede drugget mig, bare dræbt mig. Hvad er det her? Fanden en nøgle!
hedder du Dies. Åh, det går af helvede til det her. Jeg er captured igen nu. Jeg ved det. Der er så mange nøgler herinde. Hænger hun på mig igen nu? Ja, hun gør så. Er jeg død? Jeg ved det. Hvorfor må jeg ikke tage den her nøgle i stedet for? Gider du det? Tak. Der er bag hallway. Jeg skal ned under. Hvis hvis du tillader det. Okay, bag. Hvilken side var det? Det er hallway D. Hey, gider du? Hun er så irriterende. Giv mig den skiden. Gider han til at lide? Kom her nu! Kan du komme tilbage med den nøgle, du gør? Okay, ved du hvad, hvis du er træt. Med jeg. Der er ikke åbnet en af dem her. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Og lad mig ikke gå ned til et af de rum, hvor koden er. Så hvis jeg aldrig irriterer hende, vil hun så aldrig dræbe mig? Du. B2, B3 lige her. Okay, så 6 nåede. Okay. Godt så. Men der var også den der, var det D, jeg åbnede, eller hvad? Jeg skal lige tjekke den her oppe. Hørte jeg hende lige? Fuck. Måske jeg skulle have taget det her spil på easy. Det her, det er skide irriterende. Ikke engang husk, hvor break room var. Det larmer så meget. Hun finder mig. Meget grund til at hide. Jeg kan høre hendes fodspor. Eller hendes fodtrin. Det lyder som om hun er lige rundt om hjørnet udenfor hende. Så hun bevæger sig hen imod trappen der.
for at kunne komme rundt om. Da hun allerede er ovenpå. Så var det ikke en af D'erne, som jeg låste op for? Var det ikke det? Jo. Så vi har 6 noget nuller. Godt så. Vi har halvdelen af koderne. Hørte jeg hende lige? Nej, men nu ved jeg da, hvor hun er henne. Så måske vil den bedste taktik være at starte med at prøve at låse alle dørene op og så tænde strømmen og gå rundt og finde dem. Fordi jeg tænker, at i mørket ved hun nok også er svær ved at finde mig. Tænker jeg. Jeg har været herinde før. Fuck. Og hun er i et rum lige. Kan hun se mig? Det er derfor hun siger det der. Ja. Eller hvad? Okay, hun er ikke sur på mig. Prøver ikke at dræbe mig. Ja, det vil jeg gerne. Jeg ved, hvor der er en. Jeg skal bare lige finde det rigtige dør. Hun er fucking låst den. Hvordan vil jeg komme derind? Need a journal to store pages. Jeg har ikke en. Og hvad er det ikke? Hvad er det ikke Slender jeg spiller? Hvorfor skal jeg samle pages? A. Jeg må vel have været inde og tjekke alle A rummene allerede. Tænker jeg har halvdelen af koden. Jeg kunne måske prøve at gætte mig frem til hvad resten vil være. 6 noget nuller. Hvordan kan det være at jeg har været inde i alle rummene, men aldrig tjekket dem deroppe? Jeg var dum. Men jeg tror, hvis jeg havde nøgle til A noget er låst ind i det der rum der, hvor jeg trækker mig til, efter hun har drugget mig infirmary, eller hvad end det er. Så... Det må vel være... B3 har jeg da været inde i. Jeg har tjekket det hele. Der er ingen nøgle her i hvert fald. Jeg ikke tjekke den her over. Her bør jeg ikke løbe. Så travlt har jeg ikke. Altså hvad er det værste der sker? Jeg dør.
Jeg har brug for en nøgle. Jeg skal bruge i hvert fald 2 nøgler. Cafeteriet, der bør ikke være noget herinde. Nej. Rykker ærgerne i de her rum? Toilet. Intet. Her er toilet. Åh, der er et øje. Intet. Intet. Hvor er de skide nøgler henne? Men i så fald må der vel ikke være noget som helst nedenunder i den nederste. Gætter på, at jeg ville have set det i hvert fald, hvis der var noget. Jeg får ikke nemmere at bruge den brick shooter. Og vent, er det flad, eller hvad? Er det en skærm? Kan du, nej, det er flad derovre. Okay, så det var ikke en dør. Der er intet ovenpå. Det ser heller ikke ud til, at der er noget nedenunder. Nej, der er intet herinde. Altså, hvis jeg jo... Infirmary. Låst. Ned herinde. Biblioteket har jeg tjekket. A-gangene har jeg tjekket. Hvad mere kan jeg gøre? Andet end at lade mig blive drugget med vilje for at komme ind og få den nøgle. Den hænger lige der. Har jeg haft tjekket alt, jeg ser? Hvad? Hun er stadig låst! Okay, det forklarer jeg ikke så hende. Okay, lad os så tjekke alt, inden hun kommer ud. Jeg mindste ikke, der var en tripwire lige der. Jeg vidste ikke, der var nogen herinde også. Yes! Der var stadig ikke det, jeg skulle bruge. Og jeg har ikke tjekket i den her side. Er hun stadig i stok? Det kunne være rart. Ikke poppe ud af nogen af dem her. Gør hun ikke. Sikkert er der jo en achievement for at samle alle pages. Hvad skal jeg? Kan jeg gætte på, at det må være i dag, at der er noget, siden hun har sat en trip wire op. Du er ovenpå. Hun er stuck i lokalet ovenpå. Det er det, jeg hører. Hvor er de skide nøgler? Hvor fanden kom du fra? What the fuck? Fucking Huntress, man. Open. Væk!
Har jeg været inde i D3 at tjekke? Ja, det var der, jeg fik nulleren fra. Fuck! Gider du lige? Væk med dig! Lås døren! Jeg fortryder det allerede! Bare dræb bare for fanden! Hvorfor kom det så langsomt? Okay, hvordan kom hun ud af C1? Er der noget i C1, siden det var der, hun var stok før? Gætter jeg ikke på. Oh shit! Man tænder lyset. Jeg vil bare tænde lyset! Last chance, ja, jeg dør snart. Skal jeg bare try and never get mig frem til koden, eller hvad? Nej, det var den, jeg fik 6 fra. Den, jeg kunne bare lade hende dræbe mig. Men hey, om lidt så er jeg drugged, og så kommer jeg tilbage i infirmary, så kan jeg få min nøgle der. Det er super, gider du lige? Au! Hun stabber mig, mens jeg er drugged! Du er godt captured! Hun stabber mig stadig! Hvor er jeg henne? Jeg var ikke på stolen. Hun sover så fredeligt. Det var herinde, begge nøgler var. Begge nøgler var herinde. Okay. Ja, jeg kommer nok til at regrette det her, men hey. Okay, så hvad kigger vi på? Så 6, 0, 0, 8. Men der er ingen nøgle herinde heller. Jo, du vil. Jeg falder ikke for dine løgne længere. Hun gik. Nej, hun står uden for døren og venter på mig. Jeg må da have tjekket over alt, hvor fanden er den sidste nøgle henne. Hej. Jeg fik nøglen! Løb! Så, lige der. Yes! Get a good ending, normal or hard mode! Yes! Trial and error for the win! Ja, jeg vil bare fuck af lige der. Ja. Sådan der. Jeg gjorde det. You escaped. Good ending. Hun er fucking død. Playtime 50 minutter. Ja. Story, det må vel være jeg main endings. Jeg ved ikke, hvad de andre slutninger vil være. En, hvor jeg dør, og... Altså, nu snakker main ending. Jeg undslipper, jeg dør, og hvad end den sidste vil være. Jeg ved det ikke, men uanset hvad, jeg kom endelig igennem spillet gennem trial and error, efter at have fundet de fleste af koderne. Og så prøvede jeg bare resten derfra, men hey, det gik! Jeg fik nøglen, jeg undslap, og det betyder, at jeg er færdig med det her spil. Hvem ved, i min fritid, jeg kommer nok igennem for at få resten af slutningerne og noget. Men det bliver ikke i video i hvert fald. Så jeg tænker bare at slutte af for nu.
Tak fordi I så med alle sammen. Hvis du kunne lide videoen, så giv en gerne like. Hvis du flere de videoer laver, så giv endelig et subscribe. Så vil jeg se jer i næste afsnit af hvad end jeg laver. Hej hej!